Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og vi skal i gang med endnu en af vores ufattelig fede temaepisoder om WrestleMania. Og den her gang, der kommer vi virkelig til at forkæle jer lytter. I kan godt glæde jer. Jeg har samlet det mest fantastiske hold i form af... Ej, Jonas, jeg nævner ikke dig først. I form af Chaos, Danmarks sejeste wrestler, og Big D, bedre kendt som David, Danmarks stærkeste wrestler. Er du egentlig stadigvæk det, David? Jeg har ikke hørt nogen, der har slået min løftrekord endnu, men jeg er nødt til at sige, er Chaos ikke Danmarks hårdeste wrestler og den sejeste? Var det ikke cool krævet? Sådan. Jamen, bare lige for at give et lille shout-out til min gamle tag team partner. Jeg ved godt, at det måske er cool krævet, men Kim, han er heldigvis glemt det der med, at han skal unmute, når han skal sige noget. Det er fantastisk. Men jeg mener, Krede var Danmarks cooleste wrestler, var han ikke det? Han introducerede sig selv som den cooleste og sejeste i sin intro og elomøjt. Altså. Okay. Ja, Kim, du har fået den sejeste også. Den giver jeg til dig, fordi du skal også have lidt kærlighed for podcasten. Det er synd, vi altid... er efter dig, sådan noget, så jeg synes, du er mega sej, Kim. Det skal du bare vide. Men vi skal, vi har også fået Tore tilbage igen, og Jonas Holm. Så jeg synes egentlig bare, vi skal kaste os ud i det, vi skal snakke om i dag. Vi skal snakke om vores personlige top 3 af bedste WrestleMania-kampe. Så det bliver jo kræten af kræten inden for WrestleMania. Det bliver simpelthen så lækkert. Det bliver helt fantastisk. Og inden vi sådan ligesom går i gang med selve vores liste, så kommer vi hver især lige til at forklare, hvad grundlaget for den top 3, vi har valgt. Så Jonas, det er jo egentlig også dig, der skal starte med din nummer 3. Så kan du ikke forklare vores lyttere, hvad der er grundlaget for din liste? Og så kommer vi tilbage til dig, hvor du så kan starte med nummer 3 bagefter. Det kan du tro, Nikolaj. Min grundlag for min liste, det kører meget på den tekniske del også. Også på meget baggrund, hvorfor der har været meget historie mellem de her kampe også. Så dem har jeg virkelig lagt meget vægt på, og jeg har virkelig været i tvivl på nummer 2, men det har jeg ikke været, siden jeg så den her kamp forleden dag. Men jeg siger dig, masser af historie, fed action, og også efterfølgende, hvordan storylines efterfølgende også var efter WrestleMania. Men det her liste, udover andre lister, så synes jeg, min nok måske er den perfekte i dagens episode. Jonas, du skal bare lige vide en ting, og jeg synes, det er rigtig godt, at du er springfyldt med selvtillid, men der er det, der hedder, at jeg personligt også kan mute dig, hvis du bliver ved med at lukke gylde ud. Så jeg synes egentlig hurtigt, vi skal bevæge os videre til dig, Tore, fordi jeg er sikker på, at vi får lidt mere lækkerier for din side og en god, god, grundig forklaring. Jamen, min valg, det er tre meget forskellige kampe, men til de lytter, der kan huske, da jeg var med i sin tid, så går jeg rigtig meget op i historier. Jeg går rigtig meget op i hele storytelling, i hvordan wrestling starter, det kommer op i crescendo, og hvordan det slutter. Det eneste, jeg kan huske, jeg gik op i, det var diva-kampe. Men... jeg vil faktisk afsløre en lille spoiler. Der er ingen kvindekampe i min top 3. Det blev der ikke plads til. Chokerende. Ja, men tre meget forskellige kampe, der alle sammen har en historie både op til, men som også udfolder sig efter mit hoved på den perfekte måde på den største arena og på de største scener. Jamen, super fedt, Tore. Mega godt grundlag. David, kan du ikke tage fakten videre herfra? Jo, det kan jeg godt. Jeg er gået ud fra pakken. Hele pakken. Dem, der kan levere det tekniske, dem, der kan levere den fede historie, og så dem, der kan skabe de der ekstremt larger-than-life legender, som bliver skabt i nogle henseender her, i bare én kamp, der virkelig hæver dem fra det her niveau, er helt fantastisk til for evigt og altid legendarisk. Og så de kampe der, som har det med at have en helt ude på spidsen af stolen, hvor at man knap, altså
selv når jeg ser dem nu, nogle af dem, man kan ikke sidde stille, men det hele kører bare, fordi at man glemmer at trække vejret i, hvor lange de her minutter, de nu varer, de her kampe her. Altså. Jamen Kim, så er det din tur. Jamen, jeg har taget ud fra, hvad jeg mener er sådan vigtigt for mig, sådan rent wrestlingmæssigt, og da jeg startede med at se wrestling og så videre. Jeg tror i hvert fald, især min tredje plads, det er nok ikke så mange, der lige har regnet med, at det var en på min top 3 over wrestling, WrestleMania-kampe. Det lyder super spændende, Kim. Og så får jeg lov som rosinen i pølseenden her, inden vi kaster os over top 3. Det er, det er egentlig tre ting. Det er historien, kampen i sig selv, og så det moment, det skaber. Og Jonas, det var dit nøgleord til at kaste ud over din nummer 3 på listen. Min nummer 3 på listen, det er en åbningskamp, for det ikke skal være liv. Så det er faktisk helt perfekt, at jeg starter ballet med det her. Og det er helt tilbage i WrestleMania 10, hvor åbningskampen er mellem to brødre, nemlig King of Hearts, Owen Hart versus Bret the Hitman Hart. Og hvis man ligesom tager historienkampen, den var jo egentlig et godt stykke tid, lige faktisk hele vejen fra til Survivor Series, hvor der var skabt noget lidt splittelse i Hart-familien, hvor så senere hen i Royal Rumble 94, at Owen tøner imod sin egen bror, efter at de havde tabt en tag team kamp, og det sætter jo så op til kampen mellem for første gang bror mod bror, og en kamp, der var meget teknisk, og der kan man tydeligt se også, hvor historisk det er jo, altså vi snakker jo Hart-familien, det er jo hele vejen tilbage i Stu Harts levetid også, så der kan man jo sige, at det her, det var jo ligesom en meget interessant måde at se, hvordan de kunne skabe en kamp og historie, også både i den, altså, det kan man også sige, det er nok en af de mere sådan tekniske kampe, der var måske den her, hvad var det, New Generation, der var inde i den her periode her, hvor man også ligesom så den her, og så var der også en overraskende win til Owen Hart med den her wall-up her, som man ikke lige helt måske havde set komme som finisher her, men jeg synes kampen, den skabte virkelig sådan, virkelig fantastisk, hvordan en wrestling-kamp kan fungere, både på den største scene af WrestleMania her, og det her, det var jo vildt fascinerende at se en åbningskamp som den her, og jeg tror også, efter min mening, det er nok den bedste åbner på en WrestleMania. Super, super fedt, Jonas, og der er ingen tvivl om, du kommer ind med fuld styrke her. Det er et rigtig, rigtig godt bud, uden tvivl på en træer. Det synes jeg er fantastisk god forklaring og fedt. Men det er jo ikke den eneste kamp, vi skal snakke om, som på tredjepladsen. Tore, jeg er sikker på, at du også har noget fantastisk at byde ind med. Ja, nu har Jonas et mega fedt valg, men en meget teknisk kamp, hvor jeg er gået den helt anden retning. Jeg har taget WrestleMania 22 med Edge mod Mick Foley. Falls Count Anywhere match. Det hele, hvad hedder det, optakten af den Edge, der får Money in the Bank og vinder titlen, og hvorefter 3 uger efter taber den igen til Cena. Og i en rematch, der er det Foley, der er special guest, og er skyld i, at Edge han taber kampen, og det skaber ligesom en feud. Backstage er jo det her med, at Foley han har aldrig haft et WrestleMania moment, og Edge han vil gerne bevise sig selv for at være mere end bare en pretty boy. Så de skabte den her kamp her, og jeg synes den er, jeg har lige set den et par gange, nogle gange, jeg så den lige her i således som i dag faktisk. Der er så mange fede, der er ikke noget lock-up eller noget som helst, det er fuld smadret på. Edge kom ud med et bat og thumbtacks, og efter kort tid så laver Edge et spear på Foley, men lige pludselig så bløder han helt voldsomt fra skulderen og vælter rundt, og så har Foley sådan på maven som på brystet, så har han gemt en barbed wire under trøjen.
Så man så står og klipper op, mens han står der og begynder at svirpe Edge med den, og fuldstændig vanvittig. En af mine yndlingsspots derfra, det er Leader, der hopper op på ryggen af Foley, mens Edge han står sådan op af hvad hedder det, rebet, og så laver han en Cactus Clothesline, hvor de alle tre ryger hen over rebet og ned på gulvet, ned på canvasen der, eller ned på gulvet der. Ser så vildt ud, og det, der, nu sidder der to wrestlere, der ved meget mere om, hvor galt sådan noget kan gå, men jeg tænker, det kan gå ret voldsomt galt, når der er en, der er bundet op i rebene, og så en, der er bagved og skal svinge hen over på dem. Det så ret voldsomt ud. Og selvfølgelig slutter det med Foley's mania moment, hvor han bliver spiret igennem et bord af ild. Og er fuldstændig vanvittig. Jeg kan bare huske at tænke, det der, det er... Ej, det er sindssygt. Det er sindssygt fed kamp, og Edges ansigtsudtryk efterfølgende, jeg hørte en dokumentar med, hvor han siger, han kunne faktisk ikke se noget, fordi han har så meget blod i øjnene, så det hele var gult. Og han, der var stadig røg fra hans arm, og ja, fed kamp, fuldstændig vanvittig. Også når man tænker mania, så er det ikke en typisk mania-kamp. Der var faktisk lige ved at ikke at blive sådan noget, fordi der var en anden hardcore-kamp på kartet, som var McMahon, der havde en hardcore-kamp. Jeg tror faktisk, det var mod Sean. Nu kan jeg være ved at sige. Sorry. Jonas nikker. Jeg tror, det var mod Sean, ja, dengang. Men jeg synes, det var en helt fed kamp, der kunne det hele, og den kører på et højt gear, men en historie, der er klar og tydelig hele vejen igennem. Så det var min nummer tre. Jamen, fantastisk bud, Tore. Mega, mega godt fortalt. Altså, det, man sidder og får lyst til at se kampen igen og igen. Jeg kan i hvert fald godt afsløre, at den er ikke på min liste, men den er røget på min liste, at jeg skal få genset den her inden for meget kort tid, så... Men David, lad os få din nummer tre. Ja, jeg er gået til en main event kamp. Jeg er gået til main event kampen fra WrestleMania 12. Og det er Iron Man matchen mellem Shawn Michaels, The Heartbreak Kid, og, well, the best there is, the best there was, the best ever will be, The Hitman, Bret Hart. Og det er jo, altså, for dem, der har set den, så behøver jeg næsten engang at sige, hvad den her kamp den er, for den er virkelig god. Det er ikke noget fast-paced spot wrestling. Det er, de kører det slow-paced, de ved, de har 60 minutter, skal igennem, så de tager det stille og roligt. Det tænder nogen af, at det går stille og roligt, men det gør det altså ikke for mig, fordi man får lov til at se noget rigtig lækker counter-for-counter wrestling hele vejen igennem, og de to... Selvom de ikke kunne fordrage hinanden, og det kunne de ikke, de havde hinanden, så arbejdede de bare helt fantastisk sammen igennem det her. Men på et tidspunkt, og det er jo det, som der også tæller nogen wrestling truthers af, det er, Sean, han nægter at sælge Bretts work, fordi at Bret han worker jo, fordi han skal sætte op sine finishes, så Bret han worker det her med benene og sådan noget. Og Sean vil bare ikke sælge det. Han vil ikke sælge det. Og så kan man se Bretton, så vil han bare ikke sælge ham. Det er som om der er noget sted, om det er stedet over, at de bare ikke vil sælge hans bus, eller det bare er, der er ingenting, der kan smadre os. Vi har kæmpet for hårdt for at arbejde op til det her. Der var også nogle rigtig gode build-ups i de her kampe. Vi så de her montages, hvor Bret har dog været lidt vred på sin build-up. Han synes, han kom til at se lidt svag ud i det. Det ved jeg ikke, om jeg gjorde. Jeg fik sådan en reference til en Rocky montage med træning i bjergene. Det gjorde mig sådan ingenting. Jeg synes, det var mega fedt i build-upen der. Men den havde i mine øjne, det hele i forhold til wrestling, fordi begge to er så fantastiske superstjerner i forhold til at kan lave det her tekniske wrestling, der gør, at nogle af os oldschoolers, vi bliver glade indeni. Og de bygger det jo op lige så stille, lige så stille, lige så stille. Og så med, at der er cirka 3 minutter igen, så er det som om, så hammer de bare speederen i bund. Og så skal de bare køre med de her ting. Der er en
en moonsault, Sean han laver omkring 58 minutter fra topræbet. Den her moonsault body press, body block, hvad vi nu vil kalde den, han kommer rundt i, hvor Brett han kigger ud, og så har han lige pludselig reverset ind i et corner, og så kører det bare, og der bliver sparket, op i powerbomb, nej, det blev en Frankenstein, Steiner pin, der blev, og det bliver kigget ud og kigget ud, og så slutter vi lige af med sharpshooteren der, med sekunderne igen, og han ligger og kæmper for at overleve, og tiden løber ud, hvor man sidder med følelsen af, wow, den havde Brett der vundet, men det havde han ikke. Så går vi i overtime, fordi at det var det Gorilla Monsoon, der var GM. Ret mig, hvis jeg tager fejl der, men det tror jeg, det var. Hvor han så sætter kampen i gang igen. Nu er det sådan, at hvor Sean han så forventer momentumet, selvom at Brett egentlig er ham der den stærkeste der er i gang med det samme, og angriber ryggen igen med backbreak og så videre. Så får Sean flippet over, og så er det Sweet Chin Music, hvor man så tænker, så må den her beslutte, men nej, fordi han kollapser, kan ikke lave pinnet, og så kommer den alligevel igen, og så er den slut. Og jeg kan huske, jeg har jo ikke været så synderligt gammel, da jeg sad og så den her, men jeg kan huske, jeg sad ude på kanten af min stol, da de første, de sidste minutter, da de går i gang, for at skulle sidde og se det her. Jeg var helt suget ind, og den sad bare derovre, hvor selvom jeg var Brett-fan, så havde kampen mig bare fuldstændig åndeløs til sidst, fordi de bare kørte så voldsomt et tempo. Efter at have kørt i 55 minutter, så hammer de bare lige op for volumen, og så viser, hvorfor de to var på toppen af deres evner på det her tidspunkt, og virkelig var noget af det allerbedste inden for wrestlingen, der var her. Jamen, tusind tak, David. Jeg er tom for ord, og derfor bliver jeg også bare hurtigt nødt til, Kim, at sende den videre til dig, din nummer tre. Min nummer tre, det er main event til WrestleMania nummer 6, Ultimate Warrior mod Hulk Hogan. Titel mod titel. Det var kæmpestort for mig dengang, kan jeg huske, at begge titler, altså en kunne vinde begge de store titler i en kamp. Og så synes jeg faktisk også, det er en af de få kampe, hvor Ultimate Warrior i rent faktisk laver en god kamp. Så den synes jeg var rigtig, rigtig fed dengang. Og den betød rigtig meget for mig. Jeg kan faktisk huske, at jeg sad og så den sammen med hele mine, altså næsten, tror jeg, alle drengene fra min klasse, vi sad og så den sammen. Det synes jeg også var meget fedt og cool dengang. Kim, hvis du ligesom skulle tage et øjeblik fra kampen, eller måske et par stykker, hvilke øjeblikke var sådan ligesom definerende for den her kamp? Jamen, definerende var egentlig slutningen, selvom det er jeg tror kampen er vist 22 minutter eller sådan noget, så slutningen kommer egentlig sådan lidt ud af ingenting, og meget overraskende, og jeg kan huske, vi sad i hvert fald alle sammen, var meget overrasket over den anden, som den endte. Ikke måske ikke hvem der vandt, at det var Ultimate Warrior, der vandt, det tror jeg egentlig, vi havde måske forventet, men måden den endte på, var sådan lige ud af ingenting, synes jeg. Så jeg synes, det var en fed opbygning af en kamp også. Jamen Kim, tusind tak. Så er det mig, der er rosinen i pølseenden den her gang, og vi skal rigtig, rigtig langt tilbage. Vi skal næsten tilbage til, ikke helt til starten, til det første WrestleMania. Vi skal tilbage til WrestleMania nummer 3. Vi skal til Ricky the Dragon Steamboat mod Macho Man Randy Savage. Og det her, det var jo en helt, helt klassisk feud. Den starter med et rigtig ledet sneak attack fra Macho Man på Ricky the Dragon Steamboat, for ligesom at få bygget den her spænding op imellem dem, og der begynder helt, altså der, det sidrer. Vi får skabt det her fjendskab nu i noget personligt vendetta, og Macho Man, han er ude efter Ricky the Dragon Steamboat, og bruger Miss Elizabeth til den ene lusede indblanding efter den anden, for ligesom at få Ricky the Dragon Steamboat ud af kurs. Og så er der sådan en sjov ting med i den her feud. Der kommer jo klokken, den gode gamle klokke, den kommer jo i spil her, hvor det er, at den bliver brugt til at knuse Ricky the Dragon Steamboats strubehoved. Så han simpelthen bliver skadet og bliver nødt til at blive taget væk. Altså, han kan jo klare den her kamp. Han er ikke klar til den her kamp. Han er ikke klar til at tage billedet fra Macho Man Randy Savage. Og så kan man sige, så går vi i gang med den her fantastiske historie om Ricky the Dragon Steamboat
road to recovery. Han bliver stille og roligt bygget op igen. Han er klar. Og man går sådan og tænker, at han skal tilbage for at få hævn, og hvornår kommer han? Og så jo tættere vi kommer der til WrestleMania 3, bum, så kommer han frem igen. Så er han klar. Han er kommet tilbage. Han er klar til at tage hævnen. Og vi ser sådan den helt klassiske opbygning med et par gode promoer. Og så skal vi jo i gang med WrestleMania 3. Og grunden til også, at den her kamp er valgt lidt sådan ud over det, det er jo, at det her det var den første rigtig, hvor WrestleMania fik smagen af storhed. Ikke? Altså man kunne virkelig bare smage det kæmpe stadion. Og så er der jo også den lille sjove ting, som der var i den her kamp. Det er jo, at de kommer jo kørende ind i en eller anden form for golfvogn, i sådan en lille mini-wrestling-ring. Altså jeg synes, det var priceless på mange måder. Og hvis sådan selve kampen, det der var sådan, gjorde den her kamp egentlig også rigtig interessant, det var en af de første kampe, hvor der virkelig var fart på. Altså det var virkelig en høj, der var egentlig høj fart, ikke? Og vi har underdoggen Ricky the Dragon Steamboat, hvor vi står med, det kører frem og tilbage, frem og tilbage, og så til sidst så kommer Macho Man med sit elbow drop. Alle tænker, den er slut. Han er færdig. Underdoggen klarer sig ikke. Men Ricky the Dragon Steamboat, han kigger ud af den. Og det eneste, man, hvis man sådan skulle se en lille prik på, altså sådan en lille kritikpunkt på den her kamp, så var det nok finishet i form af, at den ender faktisk med et roll-up, hvor Ricky the Dragon siger, og så har vi en ny champ. Så det var min nummer 3. Og det leder os jo hen til nummer 2. Og Tore 2, det passer som fod i hose. Jeg synes egentlig bare, du skal tage den herfra. Ja, tak. Jamen, til jer, der hørte vores afsnit sidste uge med vores top 3 WrestleManias, så har jeg taget en derfra. Jeg har taget fra WrestleMania 30. Jeg har taget Daniel Bryan mod Batista mod Randy Orton. Igen, jamen, selvfølgelig, Thor. Selvfølgelig. Det er Randy Orton. Hvis der ikke var en Randy Orton-kamp, så tænkte jeg, så var jeg sgu faktisk lidt bekymret for dig. Men der, selvfølgelig er der en Randy-kamp, når det er min top 3. og nu så jeg kampen her igen som research op til det her. Og det kom bag på mig, hvor, og det lyder over her, ja, hvor god Orton han egentlig er i den her kamp. Fordi man glemmer ham lidt, fordi man husker egentlig bare Daniel Bryan, hans moments. Men man ser også i kampen, hvordan de tre de spiller deres roller fuldstændig perfekt. Du har powerhouset i Batista, som altså manhandler dem fuldstændig rundt, som han har lyst til. Orton, der er den kloge og sådan går efter der, altså hvor de er skadet og så videre, de begge to. Og så de her comebacks, der kommer fra Daniel Bryan hele tiden. Sindssygt fed. Men publikum er faktisk ret stille de første 5 minutter, fordi at de eliminerer Daniel Bryan ret hurtigt, og så er det Orton mod Batista, og det bliver sådan lidt, det er ikke det, publikum vil se. Og så kommer The Authority, og Triple H hiver dommeren ud, og en ny dommer ind, og så går publikum fuldstændig amok, og Daniel Bryan jo, slår Triple H med The Sledgehammer der, og derfra, der har det publikum fuldstændig deres ulhånd. Nogle sindssygt fede spots, deres table spot med Batista bomb til RKO, går lidt galt i det, at Orton han lander oven på en monitor eller sådan noget, så han cutter et stykke af ryggen op. Jeg kan huske den gang, at jeg synes det gav mening, hvis Bryan han vandt den, fordi det gav ikke rigtig mening andet, det var det, der skulle ske. Og jeg sådan tænkte, ej, det man kunne ikke have tænkt det andet. Så jeg jo kampen nu her og tænkte, det er fandme godt lavet. I der, hvor man kan se, nu slutter det hele, der laver Batista et spear, Orton undviger, Daniel Bryan bliver spearet i stedet for, Batista vender sig om, RKO, 1, 2, og så i sidste, altså,
nanosekund bliver der kigget out, og så kommer crescendoen ellers med Daniel Bryan, der laver et knee to the face, og så bagefter laver sit crossface til Batista, og vinder, og folk går fuldstændig amok. Altså det er, jeg vil både på grund af historien op til, at Bryan jo starter ud med hele showet, med at køre mod Triple H, men også The Yes Movement, og hele momentet til sidst, med at han vinder billedet. Så ja, det er min nummer to. David, jeg synes bare hurtigt, du skal bevæge dig videre med din. Jamen, det er jo nu, du bliver sur på Nikolaj. Det er allerede nu. og det gør du, ej, fordi... jeg har lovet ikke at blive sur i dag. Nej, men det er nu, jeg snyder. Det er nu, jeg snyder, okay. Fordi jeg kunne ikke vælge en nummer to, og jeg kunne kun vælge en 2A og en 2B. Okay. Og det handler simpelthen om kampe, hvor man ikke kan få lov til at trække vejret, og dem har jeg to af. Og ja, den ene, og det er den, jeg kalder for 2A, og det er simpelthen på grund af det hele, og det er build-up'en, og det er udførelsen af kampen, historien, hvordan de bare virkelig havde folk helt op at køre, og kampen den bare var eksplosiv ud over alt. De to største stjerner inden for wrestling i 2001, WrestleMania 17, main eventen, The Rock og Stone Cold Steve Austin. Altså, hvis man ikke har set den, så er det fordi, man ikke elsker wrestling. Altså, så skal man sætte sig ned og tage sig sammen. Det er man simpelthen nødt til, for det er alt, hvad der er rigtigt ved wrestling den her måde. Er det en femstjernet teknisk kamp? Gud, det ej. Men det er, skal det fandme heller ikke være. Det her, det er bare to gutter, der er blevet kørt helt derop, hvor røvfulden er uundgåelig. De skal bare ind og smadre hinanden, og vi har haft Debra indenover, hvor The Rock ikke reddede hende, selvom at nu skulle hun forestille lige være hans manager i en kort periode, og så var Austin helt oppe i det røde felt. Og det, altså, den måde, de bare, at Austin bare flyver i kødet på ham, endda før at, klokken ringer, og så går de bare i gang. Men for resten, så ville der til no disqualification stipulation, lige før kampen, bare lige for at være sikker på, at de her gutter kan gå all in, og de gennem smadrer hinanden, og det er med sharpshooter til den ene, sharpshooter til den anden, og de fyrer hinandens finisher af på hinanden på kryds og tværs. Og da man tænker så, det kan blive mere sindssygt det her, jamen så er det Vince, han kommer ud, og vi ser det her forsøg på at lave the heel turn på Austin, og det er jo i Texas, så det virker ikke. Det virker. Man kan heller ikke heel turn ind Steve Austin på det tidspunkt, og de prøver i en lang periode, og det virker ikke. Publikum er ligeglade. De buer Vince, men elsker Austin stadigvæk, og det kører bare for fuld knald. Altså, de her to sammen var money, og de var alt form for money. Du vil kunne lave en kamp mellem dem i dag, og selv med den alder, de har, den begrænsede mobilitet, så vil de stadigvæk altså udsælge alt, de vil fylde hele arenaer. De er så store navne, at de lever for evigt, og da Austin simpelthen bare heel-turner og tager den her stol og bare går amok på The Rock, der bliver ved med at kigge ud af alt. Han kigger ud af alt, hvad der kan kigges ud af. Det er jo helt fantastisk. Og altså publikum, opbygningen, Vince bliver involveret, det hele, det er, den skal bare nævnes, og jeg beklager, men jeg skynder mig videre, fordi så går jeg ikke alt for meget i dybden. Til den anden, som jeg også debatterede med, om den måske skulle have ligget nummer et, og det er WrestleMania 25, Undertaker Shawn Michaels. Altså, den bliver du kottet af på. Kim, det er din tur. Hvad? Burn. Jamen, jeg har min nummer to, det er Razor Ramon mod Shawn Michaels i en ladder match til WrestleMania 10. Og det har jeg simpelthen bare, fordi jeg synes, det var den fedeste kamp i rigtig, rigtig mange år. Og igen, hvis man er en lille smule wrestling-fan, så kan man se, hvordan Shawn, han og Razor for den sags skyld også, men mest Shawn simpelthen bare stjæler alt, hvad der hedder spotlight i den kamp. Og viser, hvorfor han er nok på det tidspunkt verdens bedste bump machine wrestler, hvad skal man kalde ham. Så den synes jeg simpelthen, den skulle have min anden plads.
Nikolaj, jeg har lidt en fornemmelse på, hvad din nummer to er, siden du cuttede David af. Så Nikolaj, vil du ikke lige sige din nummer to? Jo, vi skal helt tilbage. Vi skal et godt stykke tilbage i tiden. Vi skal i tidskapslen. Vi skal tilbage til WrestleMania 25. Vi skal til The Undertaker mod Shawn Michaels. Må og jeg David, jeg ved godt. Med? Hvad? Jeg tænker faktisk, at vi tager den sammen, David. Det var sådan set derfor. Super. Det var sådan set det, jeg prøvede på, men du skulle ikke vide det. Du skulle bare sidde og være lidt sur til, at til vi kan starte. Men David, hvis vi sådan, nu synes jeg, at vi skal gøre det til en samtale i stedet for, og så bliver det lidt atypisk i forhold til. Men David, altså det der med den her feud, den måde, den blev bygget op på, det var igen en af de der helt klassiske feuds, ikke? Altså, der starter ved, de har haft en lang historie allerede, ikke? Jamen, altså, det går jo helt tilbage, altså, det går jo eons tilbage, vi er jo også tilbage i Hell in a Cell, back when, hvor Sean kommer til og superkick for kære. Altså, det er jo tilbage, vi er i. Altså, de har jo feudet i mange, mange, mange år. Og det har jo været fantastisk i rigtig, rigtig mange år. Og de to har jo bare en kemi. Og en forståelse. De har nemlig en kemi, David, og det er nemlig fuldstændig rigtigt. Fordi kemien, den er jo bare det der med, der skal med til at skabe de store øjeblikke. Og selvom de havde rigtig meget historierne gående ind til den her kamp, så viser de også, hvad det er, der er med til at skabe legender. For det tør jeg godt at kalde dem begge to. Store legender. Det er det, der blev skabt her, fordi det var så simpelt, det der skete. Det var en lille sådan ting til en Royal Rumble, hvor Shawn Michaels forsøger at eliminere Undertaker. Der blev frøet plantet, bum, og så går vi i gang, ikke? Og så skal vi huske den der fine tagline, de fik lavet, eller Taker fik lavet. Sometimes it's hell trying to get to heaven. Og så kommer den jo helt klassisk, ikke? Ja. Som han vil sige. Ja. Og da Sean laver sin entré, der er jeg ved at blive, der bliver jeg simpelthen, jeg er ved at eksplodere der. Det er jo helt fantastisk. Han kommer ned i det hvide Taker-tøj. Descending from heaven, det er bare fantastisk. Heaven and hell, det er så poetisk på mange måder. Men det, der jo også bare er sådan helt simpelt, ikke? Det der med, der kommer udfordringen fra Shawn Michaels, ikke? Vi skal snakke streaken, vi skal i gang med det der med, den bliver sat op helt. Altså, det er jo så simpelt, den her måde. Fordi de behøver ikke alt muligt andet shenanigans, alt muligt andet ting i tangen ude omkring. Nej, det handler om to kæmpe store, der skal kæmpe, og de skal få... Shawn Michaels vil tage streaken fra The Undertaker. Punktum. Ja. Altså, så kører der lidt mindgame, som The Undertaker er fantastisk til. Og så David, så skal vi tage kampen. Og entrance. Ja. Lad os tage entrance først, bare dem alene. Det er jo fedt, at Shawn kommer ned fra himlen der, og så lige skal have en lille bøn her, før han går i gang, og så få lavet sin entré ind til, det er jo fantastisk. Og så bare lige for at skabe det modsatte, han er kommet ned, så får vi Undertaker, der kommer op fra gulvet, fordi så kommer han op fra helvede, så det er virkelig heaven and hell, der mixer. Det er fantastisk lavet, og de er jo, det er jo så fedt, at de hjælper altså også noget, hvor de er, for de er i Texas begge to, hvor de begge to er fra, og det giver bare en kæmpe mæssig effekt, at det er to home state guys her, fordi at texanere er sagmenemme, de er loyale over for deres egen, og så har vi den her store truende figur i Taker, og Sean viser med det samme, han er ikke bange for Taker, han kender ham for mange år, så han eksploderer jo bare med det samme, og er fuld fart på, og viser den her little guy, der prøver på at få the big man, det er jo fantastisk sat op. Men det, der jo også er super interessant, og det øjeblik, David, som jeg blev mærket fast i den her kamp, der er jo øjeblikket, hvor Tombstone Piledriveren bliver reverset ind til et sweet chin music. Det er helt
fantastisk spot. Det er lækkert. Og der tror jeg, da det lander, der sidder man. Nu bliver den brudt. Husk, tager jeg fejl, hvis jeg siger, at han allerede har kigget ud af tombstolen før det her? Eller er det efter det? For jeg husker, da han kigger, da han kigger ud. Den tænker, den er slut, den er færdig. Og det er bare, det er næsten på tre, han kigger ud. Hvor man kan mærke, det er jo løgn. Det er jo løgn. Det er efter. Okay. Ja, det kampen, igen, når man, jeg kan gense det igen, og så har jeg glemt det igen, fordi jeg er så meget op at køre under den her kamp, at det er helt sindssygt. De kører bare og de så kører, godt sammen. De kører. Og så også det der med, at den får den der med, at han bliver sendt nærmest ned i helvede, ikke? Ja. Altså, han bliver lagt i graven. Det er djævelens advokat, der vinder med en tombstone piledriver. Det er helt 2, fantastisk. 3, og streaken bliver fastholdt. Ja. Jamen, David, tak for parløbet. Jonas? Så mine herrer, nu håber jeg, I sidder rigtig godt fast på jeres sæder eller puder, eller hvor nu ellers sidder jeg til rette her, fordi nu kommer der noget, der er rigtig godt. Og jo, det involverer selvfølgelig Shawn Michaels også. Vi skal tilbage til WrestleMania 21, som jeg har valgt, som er nok den kendetegn til, at det er en rigtig SmackDown vs. Raw, og ikke alt det der Brock Lesnar og Goldberg, som de prøvede for i år. Altså, gå dog væk med dem. Altså, der var ingen nogen, der gad alligevel wrestling den aften mellem de to. Nej, den her kamp, det kendetegner rigtig meget, hvad der var på spil i forhold til den her tid mellem SmackDown vs. Raw. Og hvad for nogen skal man have i den her kamp? Det er selvfølgelig Kurt Angle vs. Shawn Michaels, hvor jeg egentlig vil definere det til at være Kurt Angles bedste kamp i WWE og i WrestleMania, efter min mening. Så må der være delte mening om det. Det er Plagelsen for Slagelses mening om det. Men build-upen, den er jo helt vejen tilbage i Royal Rumble 2005, hvor at Shawn Michaels egentlig kaster, eller Sweet Chain Music, Kurt Angle ud af Royal Rumble, og efterfølgende er Kurt Angle rigtig sur over det, og så smider Shawn Michaels ud af den her Royal Rumble. Og det her storyline, den er jo så fed, at han kører så meget mind games, Kurt Angle, ikke? Han hiver selvfølgelig Marty Jannetty ind og vil wrestle mod ham, efter at Shawn Michaels lige er genforenet med ham med The Rockers, og selvfølgelig også tager Sherry ind og prøver at synge den mest fede cover af et eller andet, like Shawn Michaels entrance. I'm just a sexy Kurt. Sexy Kurt. Klassisk. Og build-upen var jo så fantastisk. Og her står de så i Hollywood. Kigger på hinanden, ikke? Altså, det er jo nærmest icon versus icon moment. Og det, som man også, egentlig også skal tænke på den her kamp, ikke? De starter jo ikke helt voldsomt ud. De tager det meget sådan virkelig stille og roligt ud. Altså, man tænker, er det sådan en kamp, der tænker, var det... Den bliver ikke god nok, men det gør den. Altså, der går bare tænde efter en og det andet. Og det her, der er jo fede ved den her kamp, er, hver gang, at Shawn Michaels prøver en superkick, så er det som om, at Kurt Angle griber ham og siger, nej, og griber ham fandt i en ankle lock. Jeg tror det virkelig mange gange. Hvis man sådan skal tage det ud for spottene i den her kamp, så har jeg så taget af ankle slam imod en stolpe. Altså, det er som om, at det var nok den mest voldsomme spot, der måske var til WrestleMania her, ud over ladder-matchen. Men også hvor, at Shawn Michaels prøver at lave en crossbody mod announcer's table. Altså, der hvor han hopper fra, og så imod det til altså, announcer's table. Altså, det var også bare perfekt. Og så bare, hvor den ender den måde, som Kurt Angle vil slutte ham på. Altså, binder ham virkelig godt fast, og tænker, kom nu, mand. Nu skal du give op, ikke? Efter at have gjort det forsøget så mange gange, og Shawn Michaels ender med at tap out. Altså, jeg følte virkelig, det var et moment, og en fantastisk historie med fra New Generation-æren, og Attitude-æren, ikke? Altså, men splittelse også, at Kurt Angle egentlig er også for Attitude-æren, men fremhæver også til Ruthless Aggression-æren, ikke? Altså, jeg synes kampen,
den var så smuk, og det var også den, der stjal hele showet, når man også tænker på de kampe, der også var på hovedkartet. Altså Batista blev world champion, John Cena blev world champion. Så det her kamp, det var too sweet. Ja, den kunne ikke engang komme på min top 20-liste lortekamp. Men lad os komme videre til, nummer 1. Fordi nu skal vi til toppen. Deroppe, hvor der nogen vil sige, der er koldt på toppen. Jeg vil sige, der vil solen altid skinne på mig. Så det er jeg ikke bekymret for. Så jeg synes, David, selvom du lavede et sneak attack så, på mig, så får du alligevel lov til at lægge ud med din første plads. Jamen, jeg har jo også momentum nu på grund af det sneak attack. Og jeg tænker, der er sikkert bare nogen, der charmer ind her, når det er også deres nummer et, for der findes jo kun én nummer. Number one WrestleMania match of all time. Og det er selvfølgelig WrestleMania 13, Stone Cold Steve Austin, Bret Hitman Hart. Bare chime in, hvis I er med. I kan lige så godt gøre det til et par løb. Fordi hvis, også med på den, altså igen. Det er simpelthen skræmmende, det her. Så du kan lige så godt være med, altså det er sådan, det er. David, altså, er det nu, vi skal sige, at vi faktisk har næsten koordineret vores liste? Eller enten det, eller også er det bare great minds think alike. Og det er jo jeg kan kun fantastisk. Give dig ret. Jamen, den her kamp, altså, den, jeg får næsten tårer i øjnene, da jeg så den igen. Jeg synes, det er så undskyld med udtryk, og nu bliver vi måske, hvad kan man sige, redigeret klippet. Den var så fucking fed, den her kamp. Altså, du piper selv, hvis det er det dig. Det er dig, der redigerer. Det går du bare med. Den er monsterfed. Er der nogen af jer her, der kan se den, så kan I skal række kånden op, og så gå i skammekrogen. Fordi det her er jo fuldstændig fantastisk. Det er The Double Turn. Den berømte Double Turn, som er helt fantastisk kørt. Og den har jo bygget op over længere tid, efter Bret han tabt i WrestleMania 12 her. Det er også en af grunden til, at jeg var nødt til at have den med, for at kunne lave rykket herover. Så er... kører der noget, noget. Han har brug for en ny dansepartner, fordi der er real life hostility mellem ham og Sean. Og der får han den her dansepartner i Austin, der havde vundet King of the Ring, og kommer med sin berømte 316-promo, og den har alle vel også hørt, tænker jeg. Og så bruger han egentlig resten af... Jeg kan huske, han bare... køre på Bret, og blev med at køre. Jeg kan huske en sætning, der er, if you put an ass in front of Hitman, you'll know what I think of Bret Hart. Ja, det er fantastisk fed. Dejligt provokerende. Og så kan jeg huske, at Austin blev elimineret, men det ser de jo så ikke der i Royal Rumble 97, hvor han stiger sig ind igen, og blandt andet smider Bret ud, som ellers er ved at kunne vinde den her kamp. Ja. Og så vinder Bret jo så WWF title over Austin, Vader og Taker. Jeg tror, det er en fatal four-way, de har der i, hvor han vinder titlen. Og så aften efter skal han have en titelkamp mod Sid. Og så går Austin ind og koster ham kampen. Og så er det jo bare sat op. Og det, der så bare giver den ekstra lille, fordi det er den her no disqualification kamp her, der giver det ekstra styk, det er Ken Shamrock som special guest referee. Og det er måske vigtigt at sige, det var faktisk en submission match. Er det en submission match, det er rigtigt? Ja, det var faktisk en submission match, og det er jo det, der er med til netop, synes jeg, at gøre den her kamp så unik på mange måder, David, fordi du har den tekniske, altså den tekniske bedste wrestler for all time, det vil jeg våge på at stå, Bret the Hitman Hart, mod brawleren, der skal op, altså det virker jo som om, det er et bjerg, han ikke kan bestige, det er noget, han ikke kan klare, altså den der måde, det er virkelig bygget op, den der, men så alligevel, så sidder man, jo, det kan han godt, fordi Austin, han er badass, han er sej, han er cool, du får ham ikke ned med nakken, uanset hvad, altså, der var jo så meget had, også fordi, at du får ideologi mod ideologi, ikke? Altså to helt vidt forskellige tilgange, og det viser jo også, det der også gør den her kamp så ufattelig smuk, det er jo, du kan godt planlægge noget,
Du kan godt tro, du kan styre publikum og bede dem om at synes noget. Gud, kan du ej? Publikum har deres egen holdning. Publikum har deres egen mening omkring det her. Men de gør det. De gør det sgu. De får den vel. Og så skal vi også sige, bare lige for at lige huske at nævne den her figure four leg lock på ringstolpen. Ikonisk øjeblik. Altså det, nogen her, der har prøvet at ligge i en figure four leg lock, det gør faktisk ondt. De gør det. Og så hænge omkring en ringstolpe på den måde der, oveni, og skal vi trukke, altså det er jo virkelig voldsomt, det er fantastisk, og jeg vil, nogen siger, at Austin skabte sit momentum i hans 316 promo, jeg siger, at han skabte sit momentum, WrestleMania 13, i den her kamp, det var det, der satte Austin op til at blive den enorme stjerne, han gik hen og blev, kan han takke Bret Hart for, det tror jeg, hvis også har sagt i Hall of Fame. Han blev jo helt fuldstændig sindssygt. Og ikke giver op. Han giver ikke op i det her. Og det er jo helt... Altså, det er jo helt fantastisk, den måde, at de får det bygget op til. Altså, vi har jo set det her billede her, Austin, der skriger igennem det der blodige mask der. Det er jo fantastisk. Og de giver den bare fuldstændig gas. Og han besvimer, og det er største opbygning. Ja, det er fantastisk. 22 minutter, men det føles som om man har set. Det føles som om det har taget 5 minutter at se den, men man føler også at man har været igennem 2,5 time, men det tager 22 minutter. Altså det er fuldstændig sindssygt, hvad man sidder med efter at se den her kamp. Det er jo storytelling 101. Altså, fantastisk. Hvis vi siger, at vi vurderer dem på en 5-stjerne skala, så skal den her have 7. Ja. Jamen, altså David, jeg kan jo være så enig med dig. Altså det er som jeg siger, som en fransk mand vil sige, très joli. C'est magnifique. Ja, oui. Men Thor, du havde noget, du lige ville supplere med. Men David, han er jo en klog mand, så han tog det, jeg gerne ville sige. Det er bare det der med, det visual, der kom efterfølgende med os, der blødt og besvimt. Det brugte de jo i mange, mange år efterfølgende, ligesom for at sige, han er så badass, altså han er the toughest son of a gun, altså så jeg er enig med David, det var det her moment, der skabte den Stone Cold, som vi nu kender i dag. Så, det var bare Brett, det, jeg vil egentlig bare lige sige, hvor klog David han var, det var bare lige det. Og Brett's heel momentum efter, at Shamrock står klar til at smadre ham, fordi at Brett han vil fortsætte med at smadre efter kampen, og Brett og nu vil de til at se den, og så går han. Det er dejligt, det. Han totalt underspiller, nej. Fuck dig. Og efterlader publikum til WrestleMania. Sultne. Dejlig heel move. Kim. Der er ikke nogen tvivl om, at nu skal vi have din nummer 1. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at du kommer tæt på at toppe den her. Jamen, du har allerede sagt, at jeg har Randy Macho Man Savage mod Ricky Steamboat. Så der er ikke så meget der. Det er den kamp, der har betydet mest for mig gennem alle de her WrestleMania-år. Så derfor vælger jeg den. Det er måske ikke den bedste kamp, rent kampmæssigt længere, men det var det i hvert fald i rigtig, rigtig mange år, synes jeg. Men Kim, er du ikke enig med mig i, som jeg også var lidt inde på, det der med, at den kommer jo med noget, der er så nyt på det tidspunkt? Altså, jeg vil sige, det er nok nyt i WWE. Jeg tror ikke, det er så nyt i wrestling som sådan på det tidspunkt. Nej, men det er bare det, du ser jo. Det er jo det, vi kender på det tidspunkt. Altså, den er jo... Jamen, jeg kan jo kun være enig, Kim. Altså, det er to rigtig, rigtig gode wrestler, ikke? Samme størrelse, samme alder, hvad skal man sige, begge to meget sultne, var vel begge to konkurrenter til at... Og måske blive den næste WWE World Champion også, ikke? Så altså, de skulle begge to levere, de skulle begge to hjælpe hinanden, og igen, det er jo altid fascinerende, når det bare klikker. Ja, de skaber jo magi den aften. Det synes jeg i hvert fald ikke. De stjæler showet, det gør det. Ja, det er der ingen tvivl. Lige ind igen, blev Macho Man ikke også World Champion året efter til Mania? Jo. Spot on. Jamen, det er jo dejligt, så enige vi faktisk er. Det er jo lidt skræmmende, Kim, fordi du plejer jo altid at sige, at
det værste, der kan ske for dig, det er, når vi to er enige. Jamen, du havde den jo kun til nummer tre, og så der viser... Nå, ja, ja, det er rigtigt. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Jonas, inden de der gamle nisser, de bliver ved med at sidde og klappe hinanden på ryggen og synes, de er åh så kloge og er åh så genial, så synes jeg, at du skal prøve at få os lidt tilbage til virkeligheden med din nummer et. Men inden sådan ligesom kommer med den, så synes jeg faktisk, det er egentlig utroligt nok, vi snakker om kampe, som ikke engang er main events, og egentlig dem her kampe, som egentlig stjæler showet, og egentlig, kan man sige, den tager jo lidt overhånd, og så er det sådan lidt main event er lidt, nah, som David godt kan lide at sige, i forhold til, når man også tænker på WrestleMania 3, altså Andre mod Hulk Hogan, og så også, hvad var det, Psycho Sid imod Undertaker 97, skal det passe? Det var de to mod hinanden, eller ikke en god kamp. Nå. Men, jeg bliver kontroversiel. Så nu er det Sasha Banks? Nej. Ja. Jo jo, Sasha Banks. The nej. Boss. Boss nej. Time. Nej, det er en helt anden kamp. En kamp faktisk, der slet ikke eksisterer overhovedet på jordens grund af en eller anden årsag selvfølgelig, men... Det er en anden side af sagen. Nu tænker jeg bare på kampen. Nu tænker jeg på en historie. Det er WrestleMania 20, hovedkampen. Mellem... Jeg troede, du skulle til at sige 40. 40? Ja. Du sagde, at den ikke eksisterede på jorden endnu. Så tænkte jeg, det kan jo kun være WrestleMania 40. Ja, nej. Jeg sagde, at den eksisterer ikke mere. Nå, okay. Jo, den kan eksisterer. Godt huske kampen. Vi kan godt huske kampen, men der er bare ikke nogen, der snakker om den. Så det er... Du var genial der. Om Bruno. Jeg er med. Ja. Kom. Bruno har han overhovedet været på WrestleMania? No. Bruno? Sammartino? Bruno? Er jeg den eneste, der har børn? Encanto for helvede. Bruno. Har du aldrig hørt sangen, hvor de synger? Jeg er ikke syng, for Kim. Anders. Kim, nej. Syng den for dem. Jeg ved, du kan. Ja. Kom så. Kim, okay. Syng nu for pokker. Kim, det nu. Det er jeg kan hente legetøj, hvor den spiller den, hvis det er. Så lad Jonas, mens Jonas forklarer, så går du ind og henter den der, så skal vi have en sang. Det synes jeg. Det er altså, historisk. Altså, der, ja. Det kom, undskyld jeg, Jonas. Det er helt okay, jeg øver. Jeg vil gerne høre sangen frem til den 2. november. Jeg siger det bare, det vil være legendarisk. Nå, men hovedkampen af World Title, Triple H versus Shawn Michaels versus Chris Benoit. For the World Heavyweight Championship. Det var en sjov kamp at tænke på i forhold til, at Triple H og Shawn Michaels går historien langt tilbage, har haft det vildeste rivalitet de sidste par år, og det har virkelig været blodigt og kraftigt. Det. De havde jo en kamp til Royal Rumble om World Title i en last man standing match, men endte jo, at ingen af dem dukkede op. Samtidig på aften her, så vandt Chris Benoit som den allerførste, eller nej, nummer to, var det ikke nummer to til at vinde? Kan det ikke passe? Han var nummer et. Lige meget. Han vandt Royal Rumble i 2004. Flot figur, Kim. Det er Bruno. Så værsgo, Jonas, undskyld. Fantastisk. Der er lige pause i din. Du var ellers så godt i gang. Kim, det er nu, du synger. Kom så. Jeg tror alligevel, jeg vil spare folk for mig nok endnu. Hvor er det vildt, mand. Det er altså det, man kalder et dårligt payoff, Kim. Du må lige sende linket, Kim, når det er, så jeg kan høre sangen, så jeg kan blive klar til 2. november. Jeg bliver ikke betalt nok for det. Det var betalt. Jeg kører jeres TikTok så godt. Så, nå. Selve kampen her, opbygning er, at Shawn Michaels vil jo gerne have en kamp, endnu mere en kamp mere, for at bevise, at han er den bedste. Men ud af ingenting, Monday Night Raw, kommer Chris Benoit og siger, jeg vil have den titel, som jeg egentlig kun holdt en dag i WCW, fordi Benoit vandt faktisk titlen mod Psycho Sid, eller hvad fanden han nu ellers har kaldt sig de sidste mange år. Men han holdt den jo kun en dag, fordi hans kontrakt var udløbet næste dag med WCW. Så at han skulle have den gyldne bælte igen, det vil jo være en kæmpe drøm for Benoit, fordi vi ved uanset hvad man kan sige om Chris Benoit, han er den bedste tekniske wrestler nogensinde. Nej. Nummer to. Nu stopper du. Nummer to. Kom videre. Ja, og så er der Daniel Bryan. Så i kampen her er jo meget interessant. De kigger på hinanden alle sammen og kæmper for helvede. Du må slet ikke spille så meget, vi bliver cancelled.
Jeg bliver fuldstændig cancel på min, og det er også forståeligt nok, altså, men hold kæft, det her fantastiske episode. Det er jo kampen, vi ikke må snakke om. Nej, ja. du skal bare fortsætte, det er pissefedt, og jeg prøver at kæmpe kampen, jeg bliver cancel hele tiden, jo, det er fantastisk. Det er skidegodt. Keep it up, putter, jeg er rabid Wolverine-fan i hans wrestling for evigt. Go. Ja. Og så kommer vi til kampen her, altså... Begge vil tage pinfallet, men det er jo så den mest interessante i kampen her. Det var også den første Triple Threat hovedkamp, der havde sket ved WrestleMania. Men Shawn Michaels og Triple H, de vil jo ligesom trække Benoit ud. De kaster ham mod et announce-table, og så den fedeste øjeblik i kampen, det var jo, Shawn Michaels kommer i ringen, han bløder af pommerens til, kigger Triple H i kampen og siger, kom så, nu gør vi det endelig, nu er det dig og mig. Og det er jo fedt, og de prøver ligesom også at bygge den her kamp op, og der var så meget historie i den her øjeblik også. Men så ud af ingenting, så kommer Chris Benoit og kommer med i kampen her. Og så en af de fedeste, det er jo som om, at hvis der ikke skulle blive begået et drab, så vil det jo være, at da Benoit, han prøver en sharp shooter mod Triple H, og ud af ingenting, så kommer Shawn Michaels og laver det måske det vildeste superkick, der nogensinde måske fandtes på jorden. Altså hold nu, kæft, ej, det var noget af et home run. Pete Phoenix gør det bedre. Men kom videre. Jeg hader Pete Phoenix. Nej, undskyld. Jo. Det er fordi, eller vores svin. Ja. Momentet er flot. Shawn Michaels prøver at lave en superkick igen mod Benoit. Men bliver kastet ud. Så er der Triple H, der prøver sin pedigree. Og så Benoit, ud af ingenting, laver sin cripple crossface. Fantastisk. Triple H prøver hele tiden at sige, nej, nej, jeg vil ikke give op, og han prøver ligesom alt muligt at gøre det, men der er ingen vej tilbage, og laver en reversal, fuldstændig, og det, og jeg tror, arenaen var pumpet op fuldstændig i 180 grader, og det umuligt skete. Triple H, han tabbede out. Benoit vandt den titel, som han har længst efter i mange år, og det... Det er som om, jeg aldrig får lov til at tale færdig. Og så skal vi jo ikke glemme det her, det sidste moment. Den allersmukkeste moment nogensinde på WrestleMania. Ja, Jonas, bare fortsæt. Det er så fint. Allersmukkeste moment, fortsæt, der var i WrestleMania, det var, da Benoit og Eddie Guerrero holdt begge verdensmesterskaberne hver deres, krammede hinanden, fordi de har haft så lang historie med hinanden, fordi de har rejst med hinanden. Jeg har et kæmpe problem med at kalde det et smukt moment, når han er dobbeltmorder, men altså, det er jo så, som man tager det. Jeg kan ikke sige, at det er smukt på nogen som helst måde. Nej, jeg kan heller ikke det, Kim. Jeg er også enig. Jeg vil undskylde, at vi kan sige det, men jeg tænker som wrestler, og hvad der skete bagefter. Man tænker sådan det. Altså, han det burde bare glemmes og skyde og sendes væk. Det er han jo så også, sjov nok. Men den her moment, det vil altid være der, uanset hvad. Det er en smuk moment med to fantastiske wrestler. Og hvad der så sker efterfølgende, det er selvfølgelig dumt. Det er ikke skønt. Men den vil være min nummer 1, uanset hvad. Og kampen, den er bare smuk på mange måder. Og også slutningen på WrestleMania 20. Men jeg er enig med dig, Kim. Undskyld, Nicolaj, men jeg er enig med dig. Det er forkert, det han har gjort. Ja, det håber jeg ikke, der er nogen, der ikke er enig i. Men spørgsmålet er mere, om man skal nævne ham, eller ikke skal, synes jeg. Jeg nævner ham som regel ikke, i hvert fald. Nej, og det kommer jeg heller ikke til mere efter den her episode. Så. Og hvis man vil se mere, så gå på Viaplay inde på Dark Side of the Ring og se den her sag, hvis der er nogen, der er nysgerrig om det så. Altså, hans kampe var jo fantastisk, uanset om, altså, han sluttede af på en rigtig grim måde, og hvad grundene var til det, det kan vi jo altid snakke om senere, hvis det endelig er. Jeg ved ikke, om jeg har haft det på en podcast endnu, men det kan vi godt tale om. Men der var mange grunde til, at det her, det skete. Men kampene, han havde, var jo fantastiske. Jeg husker jo også, at Bret og ham til Owens Memorial Show, der har en fantastisk kamp også. Altså, han var en dygtig, dygtig worker. Og det øjeblik på det tidspunkt var også helt eminent, og det skal man også have. Det kan jeg godt se. Og så skal vi, det er Bruno. Han er Bruno, og det er sådan, det er. Jeg tror bare, undskyld David, jeg lige afbrød her. Jeg tror bare, det er vigtigt at,
at tage lige netop det her, det er noget, der er betændt, når vi begynder at snakke wrestling, og der er rigtig mange holdninger. Jeg vil sige, Kim, jeg ligger over i din lejr i forhold til opfattelsen af, hvordan med den pågældende, fordi jeg kan heller har også svært ved at nævne navnen på grund af den måde, der er sket, og den måde, det er sket. Men det er også vigtigt, at vi giver plads til, at der er forskellige holdninger, og nogen kan, har lyst til at adskille wrestling og personen. Og det er det, Jonas har gjort her. Det skal der også være frit for at plads til. Det synes jeg er vigtigt. Men vi skal videre, Tore, inden vi der går sang og YouTube-musik i den og sådan noget. Din første plads. Ja, jamen min første plads, det er, End of an Era. Det er Undertaker mod Triple H i Hell in a Cell, som med Shawn Michaels som special guest. Jeg havde glemt, hvor god den her kamp den er. Så den igen, alle Takers kampe der mod både Shawn og Triple H, og dem han havde i den periode der, Edge, Orton, Punk. Og jeg synes faktisk, den her, det er den, der fortæller den bedste historie. Fordi den slutter hele det her forløb her. Uden at snakke for meget om det, skal nok lade være med at trække det ud i langdrag, men det her med, at Taker starter med at dominere kampen, og fordi det er ham, der har forlangt en rematch, fordi at han blev båret ud for første gang nogensinde, kunne han ikke gå på egne ben ud af arenaen efter Triple H og hans kamp til WrestleMania året før. Så det var ham, der forlangt den her nye kamp for at bevise, at han var god nok. Det skifter så over i, at Triple H bliver desperat på at vinde, fordi han vil bevise, at han er bedre end Shawn. Begynder så at overfalde med våben og så videre, til at Shawn tænker ham om, at stop nu, og nu skal du ikke gøre mere, og Taker nægter og give op, og det eskalerer og bliver vildere og vildere. Til på et tidspunkt, så brister den for den kære Shawn Michaels, og han laver switch in music på Taker over i en pedigree, og counter 1, 2, og så i sidste øjeblik, der kigger Taker ud, og billedet af Shawn, der hopper rundt i ringen og fuldstændig disbelief over at der blev kigget ud, og hvad skal han nu gøre? Han havde jo lovet at dømme den færre og ikke at involvere sig, og hele hans indre kamp i det her, og de to andres kamp med vilje omkring, hvem der er både mentalt og fysisk stærkest. Og så slutter i Triple H, der laver DX crush chop, og fordi han nægter at gå ned, Taker, der laver en tombstone, og så slutter han, og hele billedet af de tre, der krammer hinanden op for enden af rampen med lyset henover. De snakker også selv om, at det ikke er noget, der var aftalt. Det var simpelthen bare momentet, de blev grebet af, at det var så stort et øjeblik, og det var virkelig an end of an era. Så det er helt klart mit første valg. Jamen, Tore, fantastisk måde at slutte af på. Og så har vi jo alle sammen haft det der med, vi har nogle kampe, der var lige ved at nå på vores liste. Det har jo sådan en fin titel, når vi sådan kigger udad til, vi kalder dem honorable mentions. Så vi må alle sammen have sådan en kamp, den var lige ved at nå derop, men den nåede der ikke helt. Og Kim, har du nogle honorable mentions, nogle kampe, du vil hive frem, en eller flere, bare lige sådan kort? Jamen altså, jeg har Ric Flair mod Shawn Michaels. Den synes jeg også var rigtig godt bygget op. Og så har jeg stort set, hvad skal man sige, alle Undertakers kamp, sådan fra, hvad skal man sige, WrestleMania, hvad bliver det, omkring 23 og så op til næsten 30. Der synes jeg alle sammen, de er stort set fantastiske. Og igen, hans streak er jo næsten det mest legendariske ved WrestleMania efterhånden. Så altså, men altså, der er så mange der også. Jeg synes også, Shawn Michaels mod Kurt Angle, altså, synes jeg også er en fantastisk kamp. Altså, der er så mange kampe.
Jeg vil sige, der kun er en her, jeg måske ikke synes, der kunne være på min top 3, og det var måske den der Iron Man match. Den synes jeg nemt var kedelig, dengang jeg så den. Men altså, ellers synes jeg, alle de andre kunne stort set være på en top 3. David, har du nogle honorable mentions? Fordi du snød jo lidt, så egentlig skulle du egentlig ikke have lov til det. Men jeg har forbarmet mig lidt efter det gode parløb, vi kørte tidligere. Jamen, jeg er jo skadet, så jeg kan ikke gøre fedt. Jamen, altså, det har jeg. Jeg har WrestleMania 19. Shawn Michaels og Chris Jericho. Fantastisk kamp og fantastisk bygget op. Hele ideen med Jericho, der har bygge sig selv op efter Michaels modellen, og de to, der så møder der, og de har fantastisk kemi, altså det. Og kampen er bare helt eminent, og slutningen med The Low Blow er bare fantastisk, og skønt heel work. Og nu der ikke er nogen andre, der vil nævne en kvindekamp, så lad mig da sige Bianca Belair og Sasha Banks WrestleMania 37. Altså bare lige fordi, så får vi lige en kvindekamp nævnt den her, fordi den var også rigtig, rigtig god. Altså, den har jeg aldrig nogensinde set. Det er nok derfor, du ikke har den som honorable mention, fordi havde du set den, så havde du nok nævnt den. Det er, fordi det er faktisk rigtig god wrestling også. Det er det, den lever op. Ja, du kan ikke huske, nogen har nævnt åbningskampen til WrestleMania 30, Daniel Bryan og Triple H. Altså, nu var jeg der også, og det var jo helt fantastisk at se den. Skøn, fed kamp. Og jeg nævner kun dem, som jeg ikke mener, der er blevet nævnt lige nu. Fordi så kunne jeg også nævne flere af andres. TLC-kampen, WrestleMania 17. Altså, mega fed underholdning, selvom jeg godt er til den her, personligt er til det her psykologiske wrestling-opbygning, så kan jeg også godt nyde en fed spotfest. Og det er de bare. Og det er mega fedt. Altså, ja. Jo, og så en sidste. WrestleMania 8. Bret og Roddy Piper, og det er for Intercontinental Title. Fantastisk kamp, stjæl sjovt. Jamen, det var nogle gode bud. Jonas, altså, ikke bare har han en top 4, hvorfor skal han en top 3, men han nævner også 25 kampe som honorable mentions. Altså, ja, men det. Jeg har givet op. Altså, Podcast Universe, you're welcome. Det her, det er en liste af ting, de bare må sætte sig ned og se, og være underholdt af. Og det er jo det, vi skal gøre. Vi supplerer dem med en playlist til deres underholdning. Vi laver faktisk det, man kalder en WrestleMania-playliste. Ja, det er godt, at vi skulle samle det. Og det tror jeg egentlig, det er lige for her bagefter, så lige husk, smid jeres top 3 derinde, fordi så smider vi den også, så vi lige kan sørge for at inspirere dem, der sidder derude og får lyst til at se kampene. Men Jonas Holm, du skal også have lov til at komme med en enkelt honorable mention eller to. Enkelt kun? Jeg har sgu da to. Så kom så med. Men jeg synes også, altså selvfølgelig skal man jo også nævne TLC-kampen 17, ikke? Men det vil jeg ikke. Jeg skal lige en tid tilbage. Det var igen, en. Okay, så del sådan en del en. Lattermatchen i WrestleMania 2000. Det synes jeg er lidt en skam, man heller ikke nævner, fordi det var nærmest den, der fik gennembrud for de her tre trickteams, altså Dudley Boys og Edge and Christian og Hardy Boys, altså, som var med til at skabe en ladder match, hvordan den her også er. Og så lige en hurtig en, Nikolaj, selvom du lige cutter den af, den allerførste Money in the Bank i WrestleMania 21, som var jo med til at skabe noget, så den var rigtig vild. Og Kane's entrance, og hvor der går ild i. Nu tror jeg snart, vi bliver nødt til at trække stikket på dig, ikke? Og så bare. Det er sgu da jer, der afbryder mig, mand. Altså, hvad snakker du om? Sådan. Så Tore, jeg tænker, at nu har jeg slukket ned for ham, så ellers så bliver han ved. Nyværende. Lad os få de honorable mentions. Ja, altså. Nu sagde David godt nok, at der ikke var nogen, der ville nævne en kvindekamp. Jeg havde faktisk også Banks og Belair som honorable mention. Derudover vil jeg godt lige smide Rhea og Charlotte fra sidste år ind og sige total undervurderet kamp. Sindssygt fed kamp. Andet honorable mention, det er også fra sidste år. Drew, Sheamus og Gunther.
Jeg tror, jeg nævnte det også i vores sidste afsnit, jeg tror, det bliver en classic. Jeg tror, det er en kamp, vi kommer til at se tilbage på om nogle år også. Og så, ja, der er jo flere nævnt. Altså, Brett, også, den var også helt klar på min, og Taker, Sean, 25 og 26 var også. Så det er kloge mennesker, der sidder herinde, og helt klart, jeg synes, at vores lytter skal ind og se alle kampene. Så, Det er også derfor, jeg synes, at den eneste måde, vi kan gøre for at opdrage lidt på dem, det er at hjælpe dem til at få øjnene op for nogle af alle de her fantastiske kampe. Fordi vi har jo også vist med det her i dag, synes jeg, hvor bredt og hvor fedt det er WrestleMania. Det er ikke nødvendigvis main eventen, der er med til at skabe et fantastisk show. Men jeg synes, det har været super godt. Jeg har også lidt i posen, og det er jo... Nu nævnte du jo nærmest de fleste af dem, Tore, fordi jeg var jo på tur sidste år og så mit første WrestleMania, men der var jo også en kamp, og det kommer lidt som en chok. Det er faktisk min fjerde plads, den jeg kommer med nu. Det er Roman Reigns mod Cody Rhodes, main eventen på WrestleMania 39. Og det der gjorde den kamp, fordi jeg bander den egentlig langt væk, men det, der gør den kamp så særlig, det var... De har jo fuldstændig fået os til at købe ind på, nu er det slut for Roman. Storhed står for fald. Han fik en episk entrance med klaver, der spillede, og alt pegede bare i, og Cody laver crossroads på ham. Og så kommer der, for at Gud ved, hvilken gang, interference. Men den der måde at mærke, hvordan alt... energi, hvordan de fuldstændig kunne styre os som publikum af Roman Retainer, og du står der. Det var et episk øjeblik, og jeg synes lidt, nu har vi jo fokuseret rigtig meget på de gamle, men der ligger jo rigtig, rigtig mange lækkerier også i nogle af de nyere WrestleMania. Så det er også en opfordring til alle jer, der sidder derude og ikke ved, hvad det er, at I skal se. Gå ind og se også nogle af de nyere. Og Tore, jeg kan høre, at du har lige lidt lækkerier, du også vil drysse ud over. Ja, det er bare lige en enkelt fra nyere, som jeg lige kom til at tænke på, totalt undervurderet kamp. Rollins, Finn Balor og The Miz i en intercontinental kamp. Og lige nu kan jeg ikke huske, hvad WrestleMania det er fra. Men igen, gå ind og se den. Man bliver blown away. Det er en undervurderet kamp, som er fra nyere tid, som er meget i, hvordan moderne wrestling er. Blandet med old school wrestling, som The Miz, han kører meget i. Jamen fedt, fedt, Thor. Altså, og det er jo det handler om det her, det er jo, at vi sidder her fem mennesker med en ufattelig stor kærlighed for wrestling. Altså, så siger jeg også bare for at være nar. WrestleMania 19, Kurt Angle, Brock Lesnar. Hvis I kan overleve og se hans SSP, der går galt, så er kampen faktisk mindstet. Men David, jeg er slet ikke overrasket, at du forsøger at lave sådan en sniger til sidst. Altså, der har jo ikke været en podcast uden. Du forsøger lige at få den sidste slider ind. Det står der. Ja, ja, men vi har læst det. Jeg vil bare sige, der er ikke nogen tvivl om, at det har været en udsøgt fornøjelse for mig at lave den her episode med jer. Tusind tak for jeres bidrag, jeres kærlighed til wrestling, jeres fantastiske gode forklaringer. Det er kæmpe fornøjelse. Jeg kan ikke rose jer nok. Jeg synes, det har været monsterfedt. Super gode forklaringer. Jonas får også vist, hvordan wrestling også i den grad kan være med til at skille vandene og få følelser frem. Det synes jeg også er værd at tage med i det her. Det var interessant i hvert fald. Og det runder mig også af til, at vi skal jo i gang med og se WrestleMania 17, fordi den skal vi jo lave en fuldstændig analyse af her i næste uge. Og det kan I godt glæde jer til, lytter. Der er jo allerede nogle af historierne, I godt kan fornemme. I nok måske kommer til at høre lidt af igen, men det er også nogle historier, man ikke kan blive træt af at høre igen, uden tvivl. Men det bliver helt sikkert den anden, der kommer til at tage den kamp, end nogle af os, der har jongleret lidt med dem. Og det er da så også bare vigtigt at sige, det kan godt være, at vi har siddet og set nogle ufattelig fede kampe, og siddet og set den bag en skærm. Men der er jo ikke nogen tvivl om, hvad vores opfordring til alle jer, der sidder derude og lytter,
eller ser den her podcast, det er, der er kun én ting at sige. David, han vil godt lige sige noget igen, inden... Nej, jeg peger, fordi du har ret. Fordi, husk nu på, lytter derude, wrestling skal ses live. Og tak, fordi I lytter med.